Vi spiller en med guldborder. Eller spiller mod en med guld. Vi spiller også med en med guldborder. What the shit? Ja, det er sådan bare de skrædder, så jeg vil be. You can play Ryan if you want. Greetings. Okay. Hello. I'm ready to kill. I'm ready to talk. Greetings. Yeah. How wonderful. Tror der sidder en lille senjata her og venter bare. Bare lige kan højreklikke en eller anden. Attack commences in 30 seconds. Den Junkrat der tror står han lige. Tror han lige kan stå og spamme lidt. Lille godbid, du ved. Men hallo, thanks. En lille gang, der står der i hvert fald. 5, 4, 3, 2, 1. Er det Philadelphia Fusion, Genty-skin han har? Og på vores hold. Står det en meget fucking Orisa. De har også smidt over. Nej. Er du gæt, det var worth den der? Åh. Så er der en Gengo, man. Det er great. Pas på Widowen over på den anden side. Let's try that again. Nej, han har et liv. Han har literally et liv. Wow, wow, nej, nej, nej! Nej! Jeg har en ny HP! Kom du, Jonas, ram nu noget, fandme. Jonas, ram nu noget! Så du det ikke lige? Nej, mand. Jeg jumpshot headshotet lige, da du sagde, at jeg skulle ramme noget.